Så er drengene i Aalborg her, og vi parkerer her bag ved Kongresscenteret. Og vi kommer kørende ned her, og man kan køre derind, og man kan køre lige ud dernede. Vi vælger at dreje til venstre ind her, og der kan man se, at der er noget privat parkering, og man skal betale, og der er afgift og noget privat parkering, og ja. Men der var lige en ledig plads til en lille hvide Jazz herovre. Så det var skønt. Og så ser vi, at ja, billetautomaten den er lige der ved siden af, så det er dejligt nemt jo. Så vi skynder os lige at gå over og tjekke ind med appen. Tjekker vi ind med den herover og kan se, hvilket område det er. Det står der og alt det der. Og så er det jo super godt. Men da vi kommer tilbage, så har vi fået en afgift. En lille kontrolafgift på 900 kroner cirka. Og det sjove er, at den her bil, den har sammen også fået en. Og vores bil her, ja, den har desværre også fået en. Ham der, eller hende der, ved vi ikke. Men den der bil har sammen også fået en. Og den der bil har minsandten også fået en. Og den der bil har minsandten også fået en. Og den der bil har minsandten også fået en. Og, for det ikke skal være løgn, og den her bil har også fået en. Og faktisk kunne det være interessant at se, om den der bil den også har fået en. Det kunne tyde på, at der er et eller andet galt med skiltningen herude på parkeringspladsen Aalborg Kongresscenter, eller hvad det hedder. Ja, den har også fået en afgift. Super smart skiltet. Det så til synligheden går ud på, det er det her lille stykke parkeringsplads her. Det er simpelthen administreret af, det står med meget småt her på skiltet, hvis man zoomer helt ind. Det er simpelthen Europark parkeringskontrol. Og jeg ved faktisk ikke, hvordan man skal måske have en eller anden bestemt tilladelse eller et eller andet. I hvert fald så er det ikke det samme som det billetautomaten den gælder til. Men det tror de fleste åbenbart. I hvert fald alle dem, der har parkeret her. Så det må være en god business for dem, der har parkeringspladsen.